Jeg hygger lige i munden. Så skal du køre 6. Men jeg er ikke helt vågen endnu. Så Nico han tager lige turen først. Så sidder jeg bagpå. Det bliver pisse hyggeligt. Det skal nok blive godt. I'm riding bitch people. Vi skal ned til Næstved og køre R6. Men jeg kan ikke komme tilbage med 2 motorcykler på en gang. Så jeg har lige fået taxachauffør på. Og det er langt bedre end ham i lørdags. Så er vi sgu fremme. Langdom længe. Let's go try some Yamahas. Jeg er ved at købe den, ikke? Jeg overvejer rigtig stærkt. Jeg har jo prøvet at skaffe min egen, få personlige prøveplader. Men det er skat virkelig strenge med, fordi at bilmagasiner og journalister, de bruger det til at køre bilerne selv privat. Og så når jeg registrerer mig som mediekonsulent for min eget YouTube-channel, så forstår jeg ikke, at min YouTube-kanal er et medie. Det findes ikke i reglerne inde hos skat. Så står der, hvad for en magasin kører du for? Men jeg kører ikke for noget magasin fysisk. Jeg er en kanal på nettet. Jamen det forstår de ikke. Så skal man registrere, at man har prøveplader, fordi man skal testkøre noget, en mekaniker har lavet. Demonstrationskørsel eller butiksfremvisning, hvor den skal faktisk mellem messer. Det har jeg jo ikke. Jeg har forsøgt, at vi skulle måske lave en pulje på cyklerne, så man bare leasede. Vi leasede dem og kunne lege dem ud til folk. Ja. Så kunne de køre på den på dag og komme tilbage, så er det jo i samme pulje, der blev ved med at køre, og så solgte du på det. Ja. Så kan du lease en 9'er eller sådan en der. Ja. Så du siger, okay, jamen køber du den, så får du pengene tilbage, så lader det koste 1000 kroner i 2 dage eller sådan noget, ikke? Ja. Men så havde man et indtryk af det, man kørte, i stedet for bare lige en tur op og ned ad vejen, ikke? Ja. Da jeg kørte på den. Ja. Ja. Ja, det er det, jeg har lige noget, der med. Ja. Vi skal op til det område der mellem København, Ballerup og Hove og alt det der vi plejer at køre, når vi kører de der ture, inden vi kører til Roskilde Havn derop og sådan noget. Så vi kender området. Nå. Så har vi den sgu lige igen, du. Ja, den kommer neutral! Fuck, hvor nice! Nu skal vi ud og køre, og så skal jeg lige finde en tank, fordi at Nico han giver mig fuckfinger. Og det gør jeg også til ham. Og så skal vi lige se her traction control op og ned. Og mode på A. B og standard. Sådan der. A selvfølgelig. Nå, første pausestop. Vi skal lige tanke lidt. Så har vi fået tanket. Og så er den faktisk bare klar. Nu har vi cirka 3 timer. Og så skal vi fyre den af. Prøv lige at lægge en video op på Facebook til det klipper vi så ind senere i fremtiden. Tager du lige den? Hej. Nu er mig og Nico ude at køre. På den der. Det vil sige, det er han ikke. Det er jeg. Men grund til lige at lave en video, det er for at lave sådan en video, hvis der er nogle spørgsmål, så når vi kommer frem, vi kører op i det område, hvor vi normalt plejer at køre. Så vi kender vejene, og så har jeg fået lov til at køre rundt derop, så længe du vil. Prøv lige at lave et fuck move. Ja, lige præcis, det skal altid med. Så stil lige nogle spørgsmål som kommentar på den her, hvis det er. Og så kan jeg lige kigge, når vi lander op i Ballerup-området. Og så se, om folk har nogle spørgsmål. Så tager vi dem stille og roligt. Og det lykkedes mig at få det i neutral gear nu. Men det forstår jeg ikke, før I ser den anden video, som jeg ikke har lagt op endnu. Stil spørgsmål. Ses. Hej. Fedt. Somehow we lost our way. I don't know how we did it. We went so off course and now you like to numb your pain. Hej. Og hvad så er det bare den vej jeg kigger, eller hvad? Det lige her. Ja. Så jeg kan filme mig, selvom det er dig, sådan at der er... Ja. Hvad har GPS'en sagt? Noget spændende? Slet ikke? Har den slet ikke sagt noget overhovedet? Den
Den er fandme fed. Det skider jeg altså på. Så muligvis armegrøn, og så lige noget grønt neon nedenunder også, ikke? Så, ja, vi lige er. Så vi skal bare lige til venstre og højre. Så kører vi ned forbi havnen og den vej ud. Og så er vi på landevejen. With me? Så er vi skulle ramme Roskilde om sider. Så vi kan ramme nogle landeveje og komme ud og se, hvad den egentlig dur til. Så det bliver skide godt. Det lykkes. Det var en lidt lang tur med nogle omveje og finde tankstation. Men nu er vi her. Så nu får vi snart nogle. Der er lidt bitches også, kan vi så se. Skal vi se, om vi kan skræmme livet af den? Hun sked i bukserne, mand. Er det nu, den kommer, eller hvad? Empty cups, ashtrays flooded. We talk of habits, the hearts we spare. With the blue moon, I saw through you. Cold eyes in a distance. Så. Det fik jeg med på video. Det var tæt på at blive lidt for spændende, det der. Jeg ved ikke, om man kunne se det på videoen, men det der sker, det er, at jeg kører over en bakke. Og så når jeg lige at bremse inden, så jeg får dyk på næsen. Og så hang bare ud altså i luften. Åh. Så du på vejen derud, hvad der skete? Nu må jeg hellere få snakket lidt om den her fine motorcykel, jeg kører på. Nu har vi kørt og varmet op i en times tid, og så ude ved de sving, vi plejer at tage, som man kender, så jeg ligesom føler mig tilpas i svinget, om ikke andet. Den har en langt mere, hvad skal vi sige, responsiv affjedring end min, men det er måske ikke så underligt. Der er rastepladsen. Hoppet der, kom der. Og jeg skal lige ned og stille tasken. Og der er rimelig gruset her, du skal holde. Hvad så? Vi kører lige på Woofer Ninja. Ninja Woof. Det er den nye duo. Vi tager lige noget cinematic shots af køreturen her, se.
nogle sving, ikke også? Typical. Ja, det ødelægger altså bare minds jo. Og de er så langsomme til at komme rundt dernede. Ja, den er der stadigvæk. Jamen, jeg sad lige og tænkte på det samme. Det eneste, jeg sådan set har prøvet, det er at køre i A-mode og B-mode. Så kører vi bare udenom gruset. Og så har vi haft traction control på 1 og på 6 og på 3. Og det er egentlig bare for at holde lidt styr på det der wheelie, man nogle gange laver, har jeg hørt. Og så skal jeg også lige vende mig til de få gange, vi har skulle bremse hårdt. ABS'en. Ja, det skal vi lige op og kigge på. Måske. Shit. Så lige TV2 News, Ulla Terkelsen. Jeg hygger lige af munden. Så skal du køre stærkt. Men jeg er ikke helt vågen endnu. Så Nico han tager lige turen først. Så sidder jeg bagpå. Det bliver pisse hyggeligt. Det skal nok blive godt. I'm riding bitch people. Vi skal ned til Næstved og køre R6, men jeg kan ikke komme tilbage med 2 motorcykler på en gang. Så jeg har lige fået taxachauffør på. Og det er langt bedre end ham i lørdags. Så er vi sgu fremme. Lang dem længe. Let's go try some Yamahas. Jeg er ved at købe, jeg overvejer rigtig stærkt. Jeg har jo prøvet at skaffe min egen, få personlige prøveplader. Men det er skat virkelig strenge med, fordi at bilmagasiner og journalister, de bruger det til at køre bilerne selv privat. Og så når jeg registrerer mig som mediekonsulent for min eget YouTube-channel, så forstår jeg ikke, at min YouTube-kanal er et medie. Det findes ikke i reglerne inde hos skat. Så står der, hvad for en magasin kører du for? Men jeg kører ikke for noget magasin fysisk. Jeg er en kanal på nettet. Jamen det forstår de ikke. Så skal man registrere, at man har prøveplader, fordi man skal testkøre noget, en mekaniker har lavet. Demonstrationskørsel eller butiksfremvisning, hvor den skal faktisk mellem messer. Det har jeg jo ikke. Jeg har forsøgt, at vi skulle måske lave en pulje på cykelerne, så man bare leasede. At vi leasede dem og kunne lege dem ud til folk. Ja. Så kunne de køre på den på dag og komme tilbage, så er det jo i samme pulje, der blev ved med at køre, og så solgte du på det. Ja. Så kan du lease en 9'er eller sådan en der. Ja. Så siger okay, jamen køber du den, så får du pengene tilbage, så lader det koste 1000 kroner i 2 dage eller sådan noget, ikke? Ja. Men så havde man et indtryk af det, man kørte, i stedet for bare lige en tur op og ned ad vejen. Ja. Da jeg kørte på den. Ja. Ja. Ja, det er det, jeg har lige noget. Ja. Vi skal op til det område der mellem København, Ballerup og Hove og alt det der vi plejer at køre, når vi kører de der ture, inden vi kører til Roskilde Havn derop og sådan noget. Så vi kender området. Nå. Så har vi den sgu lige igen, du.
Ja, den kommer neutral! Fuck, hvor nice! Nu skal vi ud og køre, og så skal jeg lige finde en tank, fordi at Nico han giver mig fuckfinger. Og det gør jeg også til ham. Og så skal vi lige se her traction control op og ned. Og mode på A. B og standard. Sådan der. A selvfølgelig. Nå, første pausestop. Vi skal lige tanke lidt. Så har vi fået tanket. Og så er den faktisk bare klar. Nu har vi cirka 3 timer. Og så skal du føre den af. Prøv lige at lægge en video op på Facebook til det klipper vi så ind senere i Jeppe i fremtiden. Tager du lige den? Jeg hygger lige af munden. Så skal du køre stærkt. Men jeg er ikke helt vågen endnu. Så Nico han tager lige turen først. Så sidder jeg bagpå. Det bliver pisse hyggeligt. Det skal nok blive godt. I'm riding bit. Lige sponsoreret en lille halsklud til turen. Det var da pænt gjort. Og så tak til Ea og Joel for at hjælpe mig med det her. Sørg for at det kunne lade sig gøre. Det vil jeg gerne gøre igen, Ea. Hvis det er, at det er etteren, du skal have testet. Så skal jeg bare lige... Du har mit nummer. Min channel. Min e-mail. Du har næsten også min Snapchat. Og så hvis du møder Nico, så sig, at jeg har taget den. Der er politi dernede. Jeg når det på 1 minut. Det er lige derhenne. Jeg har hørt, det handler om at kunne se forhandleren inden for minuttet. Det har jeg selv skrevet under på min kontrakt. Fodnote. Hvis Jeppe kan se forhandleren inden tiden er gået, så er han hjemme. Hun nåede det. Klokken er 4 nu. Jo. Lige på minuttet, mand. Den er sat med lækker. Hvis den larmede lidt mere, så kunne vi have en hver. Hvis den kunne larme lidt mere, og vi så havde en hver. Nå. Tak for nu. Og tak til Fisker MC for hjælpen. De har gjort mig en lykkelig mand. Vi ses. Farvel.